Så er vi på vej til Vorbasse. Og hvad skal vi der, Brian? Det ved jeg faktisk ikke. Det har du ikke fortalt mig nu. Nej, det har jeg ikke. Vi glæder os til at se. Brian han kører i dag. Det tør jeg godt. Jeg kører godt. Jeg kører altid godt. Slot, hallo. Min skadesrapport, den er lige 0. Hvad er din? 1. 100%. Nej, det var ikke min skade. Jep, så har vi lige rundet Hegnsvig. Det er et godt stykke på vej til Vorbasse. Men hvad er det, vi skal i Vorbasse? Det ved vi stadigvæk ikke. Jeg gør ikke. Nej, der er nogen, der står og venter på lysbil der. Hun skal bare sidde. De skal til også til Vorbasse. Hvad sker der i Vorbasse i dag? Er det ikke et eller andet med, der er Vorbasse marked? Det ved jeg ikke. Hvad er Vorbasse? Hvor fanden ligger Vorbasse? Hvor fanden ligger Vorbasse? Og igen? De skal gerne til også til Vorbasse. Fulde mennesker, fulde mennesker. Fulde mennesker. De skal til også til Vorbasse. Hvad sker der i Vorbasse i dag? Det ved vi ikke. Det ved vi ikke, nej. Det er også en stor gåde. Vi kører bare. Vi kører bare. Ja. Brian, den nye gospelprinsesse. Sing halleluja. Halleluja! Halleluja! Fanden på det, er jo helt Tivoli, det der. Jamen, vi er i Vorbasse. Vi er i Vorbasse. Vi er i Vorbasse. Det er der. Det er der. Det er Vorbasse. Det er Vorbasse. Det er simpelthen Vorbasse. Det lader til at blive en smule sjovt, det her. Bare lidt. Bare lidt. Bare en lille smule. Vi ved ikke, hvad der sker. Nu må vi se til. Ja, og nu er vi kommet til Vorbasse. Det er edderhylde med sjovt, det her. Vi går lige over, hvor der skal allermest. Hvad hedder han? Det er sgu ikke godt, det der. Selvfølgelig skal vi have øl. Nej, skal du have. Skål, Brian. Genial! Så skal jeg så prøve lykken, hvis hun så kan ramme de der hvide dåser. Hun har 3 små bolde. Hun prøver. Åh! Nu har hun bunden tilbage. Vi må hellere få lidt fart på. Så var vi i Vorbasse. Så er vi i Vorbasse. Så var vi i Vorbasse, ja. Ja, Det var okay. Du var fin. Skal vi lige have et blik af udbyttet? Udbyttet. Ja, udbyttet, det var jo den der. Ding dong. Den vandt jeg i min kuglekast. Og denne der. Den vandt Brian i hapse-konkurrence. Og denne vandt Brian i hapse-konkurrence. Bitte ku. Og hvad gjorde vi ellers? Så var vi i karusel. Og i flyvende tæppe. Og så var vi i baren. Så var vi i baren. Gjorde vi mere? Vi så Pernille Højmark. Vi så Pernille Højmark. Ja. Er det Madame Blå og poprockerne, de hedder? Vi så hende i hvert fald. Ja. Gjorde vi mere? Så der fyrværkeri. Så var det fyrværkeri, da det hele sluttede. Det var det. Vorbasse. Masse fulde mennesker. Og mange fulde mennesker.
Det var vores Basse for i dag. På turen hjemad.